Ida fra Lønneberg er blevet væk. I må meget gerne hjælpe med at finde hende. Hun er blond og lille. Ring til 26 27 68 70, hvis I finder hende. Emil, kom! Emil, kom og se, hvad der er i nyhederne. Din lille søster er væk! Vi skal finde hende nu. Hvad hvis der er sket noget med hende? Og hvad hvis hun savner os? Åh oh, nej, jeg håber, hun er okay. Hvor plejer hun at gå hen? Det ved jeg ikke. Måske i skoven. Men hun er her jo ikke. Hvad var det? Det lyder meget som Jesus. Jo, jeg tror, jeg ved, hvor hun er. Kom. Hey, lad os gå derind. Men det lyder som, at der er nogle hunde. Jeg mener det. Okay, oh, vi tager en anden vej. Lad os bare gå ind ad bagdøren. Jo, kom nu. Skal I stå? Men der er hunde. Ja, derom. Ida! Tak fordi I vil redde mig. Ida! Emil! Ja, der er edderkopper i nu. Nej. Jo. Ah. Jo, der er edderkopper i. Ja, der er edderkopper i. Sofia, hun skal lige overhente noget tape, som jeg skal have på. Så guys, det her, det var et skoleprojekt. Ja. Så det var derfor, vi lavede den her video. Ja, ses!